Vi bliver i maduniverset, for om lidt får du de sidste to afsnit af Hale It Off's madblog. Med blandt andet grillmad. Og senere i aften må lægerne igen tage ud til en stor bilulykke. I hospitalserien Night Shift. Det er klokken 23 her på Puls. Programmet blev præsenteret af appen Postkortet fra Post Danmark. Rigtige postkort for din mobil. Programmet præsenteres af Eurojackpot fra Danske Spil. Måske bliver du 285 millioner gange gladere fredag. Programmet præsenteres af JuicyPlay.dk. Nyheder og video om stjernerne fra Danmark og Hollywood. Fra vores forfædre til din tallerken. Look at that. Oh, that's beautiful. Stjernekokken Pete Evans serverer moderne stenalderkost. Cheers. I feel better now than I did when I was 22. Stenalderkost premiere 30. juli kl. 22 på TV3 Puls. De fedeste serier 24/7. Underholdning, når du har lyst. Netop nu på TV3 Play. It's just too much. Jeg skal virkelig have frem med det øverste. Kun har på ingen måde altid ret. Jeg føler mig lidt så udyret. Jeg vil gerne give dig en chance. Hej, baby. TV3 Play. Underholdning, når du har lyst. Sommerfilmen kl. 22. Du skal bare sørge for at nå hjem. Brunch til veninderne med blandt andet pindemad med quinoa, tun med creme fraiche og is. Og bagefter grillmad med blandt andet røget oksekød. Det er Hale It Off's madblog.